Høs det? Med rød sovs, som man hælder ud over. Budding. Buddinge! Der bor hun sgu derude, hende den lille lyshårede for satan, Johansen. For nu er det nu. Jeg ved, baby, hvis du sagde ja. Lige nu. Jeg elsker dig, jeg elsker dig, jeg elsker dig. Behøver ikke gentage, jeg har forstået. Jamen, det skal gentages. Jeg elsker dig, jeg elsker dig, jeg elsker dig. 1000 kysser 3 gange, jeg elsker dig. Er det alt? Når frøken Abildgaard går i sin Abildgaard og river og planter og sår, står jeg og kigger lidt ved hendes blå stakit. Og ved I hvorfor? Ja, vi har lagt kortene på bordet. Jeg er i al fortrolighed. Ja, for Søren, kom nu med det. Okay. Lykke er at lege borte og tit. Lykke er at male væg med farvekridt. Lykke er at blive helt væk og så blive fundet. Og hvad mere? Det, de ser i dette øjeblik, er en optagelse på billedbånd. Jeg er med andre ord taget på tape, og de vil sikkert indrømme, at gengivelsen er perfekt. Aften, mine damer og herrer. Så vender alle mænd sig omkring og kigger på dig, mens de tænker, fiks lille ting. Så kan det godt være, at hun bagefter spørger, vil du nu gifte dig med mig? Du står jo der og er så skøn, og jeg står her og beder en bøn til dig. Hej. Det lille klik, du mærker i hjertet, det er jo ikke sorg. Det er jo mindet, der tager plads. Det er smukt, og det bliver altid hos dig. Hvad skal vi med kvinder? Lad os prøve, hvad der sker. Bare en gang til, så sker det aldrig mere. Tak for i dag. Allerede inden premieren er det en fiasko.